Jeg tror snart, der kommer nogen. Ja, sikkert. Nå, kommer du? Ja, ja. Tror du, prinsesse Lea er her? Ja, ja. Hej Hans Ole, skal vi danse? Danse. Der er Freda. Og hvad? Nå, Hans Ole er bare en spasser. Der er Freda meget bedre. Ja, det er rigtigt. I lovets navn er du arresteret. Du har fået en bøde, for du har parkeret ulovligt. Nej, for jeg nakker dig.